Oi. One lucky banana. Det leder til, at den lille papegøje har lavet en større muskusokse til et bedre bo. Sit habitat. Så forsvinder den bare. Det er også godt for dig, Fulde. You're a tough guy, huh? Little Mr. Tough Guy. Tough guy? Fulde! Hvad laver du? Laver du ulykker? Det er næsten sjovt, hva'? Nej. Åh, ja. Kan du ikke stikke en tændstik op i nærmest en bøn, eller eller ja, den her narhånd her. Det er fandme en narhånd. Ha ha ha.